What a historic meeting this is, viewers. This little baroness is really the Dame Edna of Denmark, aren't she, darling? And tell me about your life. Oh, no, that's too much. Is it? Yes, because I'm 84, and if we have to go through 84 years, you'll be sleeping. I wouldn't be sleeping, you darling. Min lejlighed er lige under de 400 kvadratmeter, og der er omtrent 13 værelser, og de er fyldt. Fotograf, forfatter og baronesse Varvara Heidt, født Hasselbæk. Jeg prøver at komme igennem disse her 22.000 sider, som min oldemor og oldefar har skrevet, mens de var i Rusland. Og det er deres daglige liv. Og jeg var rofusnoppet. De går på visitter hele tiden hos de fine russiske både fyrster, store fyrster og ministre. Og hun holder sig til damerne. Man kan ikke altid læse, hvad der er, hun har skrevet. Gudskelov står det på fransk. Så prøver jeg at oversætte det til dansk. Men jeg er i hvert fald kommet til 1868. Varvara Hasselbalgs oldefar var dansk minister i Sankt Petersborg, baron Otto de Plessen, og oldemoren, den russiske prinsesse, Varvara Gagarin. Deres søn, Josef de Plessen, byggede i 1901-6 det Plessenske Palæ, i dag Domus Medica, på Østerbro i København. Josef og hans hustru fik 6 børn, heriblandt datteren Louise, som senere giftede sig med tekstilfabrikanten Erik Hasselbalg. Og nu er vi ved at være der. Den 16. april 1920 kommer deres første og eneste barn til verden. De giver hende navnet Sonja Varvara. Mor synes, det var mærkeligt, at jeg altid sov natten igennem. Og så fandt hun ud af, at min barnepige gav mig en flaske øl, før jeg gik i seng. Og det kan godt være, det er derfor, at jeg elsker øl i dag. København i 1920'erne. Varvara vokser op under økonomisk trygge kår i det Plessenske Palæ. Men den velhavende Erik Hasselbalg dør 35 år gammel af hjertebetændelse og efterlader den 4-årige Varvara i sin mors varetægt. Mor, hun var billedskøn. Og særligt, når hun altså blev klædt ud om aftenen med smykker og der kunne jeg det morede mig at åbne hendes kuffert og så se alle de små æsker med smykker og hvad hun skulle have på og så videre. Jeg beundrede hende, men jeg var egentlig inderst inde bange for hende. Og så var man jo opdraget dengang til at adlyde ens mor. Ja, der var ingen udvej. Hvis jeg havde været en dreng, så havde det passet bedre ind i mors program. Og derfor blev jeg måske også opdraget, som om jeg var en dreng.
For mig var det bare mit hjem. Ja, det var et ballet, det gik slet ikke op for mig. Og man kan godt sige, at det er ret stort, fordi der var 97 værelser, og der var jo i sin tid 14 ansatte. Og det var med Flora Danica, porcelæn og så videre, og jeg havde det som barn, fordi det havde jo huller hele vejen rundt, og isen den gik altid ind i gennem hullerne. Wortner Nielsen var meget streng, og familien måtte ikke bruge hænderne på gelænderen. Jeg har glemt min handske, men jeg har taget en Kleenex med, sådan så jeg ikke laver fingeraftryk. Jeg skal ikke beskyldes for det. Jeg kan godt forstå, hvis jeg skulle pusse den hver gang, jeg havde været der. Mormor har stået her og modtaget sine gæster, og det må have været kønt syn at se alle de festklædte mennesker kommer op ad trappen. Receptionsværelserne, ja, de ikke forandrede sig meget. Og så var der bedstefars arbejdsværelser. Og så kom biblioteket. Ja, jeg kan godt sige, at jeg vidste ikke, hvordan fattigkvarteret var eller noget. Det kan man godt sige. Men det kom jo hen ad vejen. Det gør, at den støder på der, det skal den ikke. Faxø har jeg kendt i mange år. Han kom til studiet i Nikolaj Plads og ville være fotomodel. Det skulle man ikke tro, når man ser ham i dag. Jeg har gået på Horsen. Og han har været en vidunderlig ven. Og har taget sig alle farvebillederne til udstillinger. Og vi har virkelig haft det hyggeligt igennem livet. Og han hjælper mig stadigvæk. Og den der pære, den skal ramme mit hår. Ja, den skal op i dit hår, det er jeg med på. Ja, så skal vi have sænket nogle lamper af hensyn til dine briller. Jeg skal nok selv bestemme. Det skal vi nemlig. Så kan du ikke få alarmen. Det er bedre, når bare du bestemmer noget. Hun er hård og kontant, og det er jo det, som jeg sætter pris på. Ikke? Vi kalder en spade en spade, og det har vi aldrig haft nogen som helst problemer med. Og hun er vant til at være den, der bestemmer sig. Det vil sige, at hvis man ikke kan tåle røgen i bageriet, så må man gå udenfor. Prøv at dreje hovedet herover, nej, og så sænk det lidt. Ja, der, så har vi hvad det hedder, reflekserne væk, og vi har dine øjne. Men du skal se her direkte i kameraet, og så skal du være med at se så sur ud, fordi det kan ikke nytte noget. Det var da i hvert fald altid noget. Løft hovedet en lille smule, og lige se, hvor meget du kan. Hvor meget kan det eller ikke? Du skal smile lidt til mig, men du skal løfte hovedet en lille smule. Ja, må du snakke med mig. Løft hovedet bare en lille smule, ja. Det vil være fint. Og så kig bare herover af. Sådan. Så er den klar til at gå til fremkaldelse. Man kan ikke sige, at jeg har nogen særlig god skoleuddannelse. Jeg kom på Salles skole, men da jeg var så høj, så satte de mig ikke i første klasse, men i anden klasse, så jeg aldrig fulgt med siden. Jeg blev både på gaden kaldt den lange aspars, eller giraffen. Ja, giraffen har måske holdt lidt længere end andre. I begyndelsen, der havde jeg jo min nanny med smart. Og da jeg var 10 år, så var jeg højere end hun var. Og mor sagde altid, du med din kartoffelnæse, du er arvet den efter din far.
Og det du ikke har i hovedet, det skal du have i benene. Så hun satte mig på en hest. Nå, nu skal fisken have lidt mad. Det får de, og så bliver de helt vilde. Ja, det vil jeg ønske, at de der fisk snakker jeg med hver aften. Og de svarer mig ikke. Det er mærkeligt. Ja, det bliver spændende. Gamle film. Hvad fanden er det for noget? Der kommer mor. Nej, det er nok lidt koldt. Sådan. Ged. Pjask. Skægt. Mor kunne jo, hun kunne jo ride. Hun satte sig på en hest og for rundt i Europa til alle ridestævnerne. Hun havde en fantastisk evne til aldrig at vise smerter. Og hun har jo brækket både arme og der er ikke de ulykker, hun ikke har været ude for. Det mærkelige er, at jeg kunne godt lide at ride, men at øve hestene. Men det at skulle absolut vise sit bedste til ridekonkurrencer, det var ikke altid min favorit idé om ridning. Men jeg er aldrig mor, så der var ikke noget at rafle om der. Hvis jeg faldt, jeg brækkede måske et kraveben, det var bare op på hesten igen. Det var ikke noget, man skulle pive. Og det er måske noget, jeg har lært. Aldrig pive. Som 9-årig vinder Danmarks rigeste pige den første af en lang række europæiske ridekonkurrencer. Hun bliver sendt på kostskole i Schweiz, hvor moren stort set aldrig besøger hende. Jeg skulle til hende. Hun kom aldrig til mig. Du har aldrig fået et knus af hende som barn? Nej, ikke jeg kan huske. Det tror jeg ville huske. Da Vavara skal konfirmeres, nægter hun at iføre sig den kjole, moren har købt. Og mor var rasende over, at jeg ikke ville have hendes kjole på. For jeg lignede altså sådan en svævende nonne eller engel. Så da vi tog vognen og taxaen til kirken, så siger mor, hvis du ikke vil have den kjole på, så får du ikke min velsignelse. Nå, det var et udtryk, hun godt kunne lide. Men jeg kan godt lide at klemme ud. Det skal ikke være noget hemmeligt. Mor kunne jo også godt lide det. Og jeg har jo arvet mad af hendes jokssmykker. Og de er morsomme at have på. Hvorfor skal man gå i en lille sort kjole og se kedelig ud? Gerne. Hun har jo haft flere mænd. Hun ville gerne blive vikontesse eller prinsesse. Det blev altså ikke til noget. Men Beiler skortede det ikke på? Nej.
og godt sige. Og det anede jeg jo ikke om, noget om, i det de kom og gik som venner. Det var kun, da jeg fandt en dagbog, at pludselig jeg fik øjnene lukket op på alle de mennesker. Fordi bag i bogen, der stod de som enstjernede, eller tostjernede, eller trestjernede elskere. Og vi har beundret hende. Det var helt fantastisk, at hun både kunne have nogle elskere om dagen, og samtidig ride 6 heste. Hun må jo have det, altså en konstitution af den anden verden. Og det er jo egentlig mærkeligt, at hun ikke fik syfilis eller andre sygdomme. 1937. Heller ikke den 17-årige var varer og mangler beundrer. Jeg ville jo ikke forføre sig, men egentlig er jeg ret sky og generet. Og hvis man sagde, at jeg var den rigeste pige i Danmark, så var jeg altid bange for, at de ville gifte sig med mig på grund af pengene. Men der havde jeg jo dejlig våben, ved at sige, at måske var der penge, men de var alle sammen bundet af mine formynder, så jeg havde kun renterne, der er. Men dem kunne man selvfølgelig dele, men det var jo ikke så glansbetonet, som man måske de hoppede af. I 1938 rejser Vavara til Amerika for at besøge en af de allerrigeste familier, familien Baruch. De havde så mange penge, men det mærkedes ikke. Altså, de levede ganske normalt. Nej, vi fik østers hver dag, for de havde deres egen østersbank. Og det var både med ristede østers og så videre, dem skulle jeg hente. Det var dejligt. Og det var jo bare en skøn tid. Og jeg blev gode for forkælet med martinis og corn, sweet corn bread, og kom op på 90 kilo. Så det var en pragtfuld tid. Det søde liv i Amerika får en bræt ende, da der kommer et brev fra Vavaras mor. Der sagde hun, jeg vil dø, og hvis du ikke kommer hjem, så skyder jeg mig, og jeg ved ikke hvad, jeg bliver rejseslandt, jeg har hoppet på det. Og kommer tilbage med Queen Mary oven i køben. Og så kommer jeg til hendes lejlighed, hvor hun siger, men Gud, barn, hvad gør du her? Jeg skal til ridestævne i morgen i Michigan. Og det modtager, som man vil. Efter hjemkomsten fra Amerika kommer Vavara i lære hos den kendte portrætfotograf Madame Dura i Paris. Nu var hun, jeg ved ikke om hun har været 1,50 meter eller noget, lille bitte. Og det skulle altså gå vidt, hurtigt. Og så skulle hun stå op på en taburet for at komme bag ved kameraet. Og en dag sagde hun til mig, ja, en dag bliver de en stor fotograf, og jeg var smidt. Men hun mente bare, at det var i centimeter, fordi hun led under sin lille størrelse. Det vigtigste, jeg lærte, det var at have øjne. Øjne til at se kompositionen. Og så er det at bryde et menneskes generthed. Det ser jo festligt ud. Og det bliver... Det er godt. Ja, det bliver altså det der selvportræt. Jo, det ser nogenlunde ud. Finn Liebergren er faktisk et meget, meget kært menneske. Og han har hjulpet mig igennem sygdommen. Der er ikke det, han ikke vil gøre for mig.
Åh, find det rørende af dig at gøre det der. Det var så let, hvad var? Jeg har da gjort mig mange, mange store tjenester i livet. Og jeg var nede i Fakta i går, eller Brugsen. De har jo også et tilbud. Ja, jeg ved det. Jeg kommer de forærer det hele væk i øjeblikket. Mm. Og jeg holder øje med whiskyen også, så når der er et godt tilbud, så snupper jeg et par flasker til dig. Ja, fint. Sig mig engang, hvad var. Har du i det hele taget tal på, hvor mange fotos du har taget rundt om i verden? Ja, der ligger i hvert fald 100.000 i parakimer. Er det rigtigt? Og jeg glæder mig sådan til at gå i mørkekammeret. Ja. Det vil jeg jo gøre, når det regner, men det regner ikke nok i Danmark. Sådan. Ja, god, du er blevet blond. Ja, så er ikke det. Det er også små veninder. Jeg kan godt lide at komme ud, måske for at vise sig, at man stadigvæk lever. Men jeg siger nej til de fleste ting. Det kniber med benet, og så skal jeg have en stol og sidde, og så synes jeg, at det er mere til besvær end til festlige fornøjelser. Det er meget flot, det Annette har lavet den her gang. Ja, jeg har slet ikke fået gammel. Jeg er så høj. Jeg håber også, at du når at få kigget på billederne. Ja, men du ved, jeg kan jo ikke lide afskårende blomster. Nej, og du kan ikke lide på papir. Det skal helst være porcelæn. Ja, det må komme en anden gang. Sommeren 1939, 2. verdenskrig, er begyndt. Tyskerne er gået ind i det nordlige Frankrig, og Vavare befinder sig hos sin mor i Le Touquet. Der var ikke morsomt i Le Touquet, for der var dårligt vejr, alle var flygtet, men mor havde jo sin sommerresidens der. Så der gik dagene ind til Gogo, min veninde, sendte mig et telegram og sagde, jeg har et udmærket job til dig. Det viste sig, at man skulle melde sig ind i Røde Kors som ambulancefører. Efter en kortvarig uddannelse sendes kvinderne til fronten. Man kan godt sige, det lyder måske lidt kynisk, men man blev vant til at se de sårede, for der var altså så mange tusinder. En gjorde indtryk på mig, han havde sådan en stor klump under tæppet, og han sagde, åh, flyt lige min fod lidt. Og jeg tog ikke sige til, at man var blevet amputeret. Men sådan noget kunne man altså komme ud for. De piger, vi kom sammen med, ja, der var både ministerfrue, og man kan godt sige, det var society folk, altså til at begynde med. Vi havde jo en fordel over de engelske ambulancekører. Englænderne, de havde uldstrømper, og vi havde silkestrømper, så det var mere populære. Fordi når de sårede lå på deres borger på jorden, ikke, så ville de tage hånden op. Altså det mindede dem om hjemme. Efter en tid som ambulancefører begynder Vavare at køre lastbil. Hun skal bringe forsyninger til tyskernes fangelejre. Selvom det er forbundet med stor fare, er Vavare med til at smule både breve og fanger ud fra lejrene. En havde lagt sig, vi havde reservehjul under disse her lastbiler, og der havde han altså holdt sig i 60 kilometer. Andre fanger bliver skjult inde i lastbilerne.
Kvinderne dækker dem til med overfrakker, sætter sig på dem og smuler dem med ud, når de kører væk fra lejrene. Men arbejdet slutter brat, da tyskerne beslutter, at hverken jøder eller udlændinge må arbejde for Røde Kors. For sine bedrifter i Frankrig modtager Vavare krigskorset med 2 stjerner, og mange år senere en af de fornemmeste franske ordner, officier de la Légion d'honneur. Jeg ved ikke, om jeg viste mere mod end andre, men det var jo bare noget, der skulle fungere. Om der så var en bombe eller ikke. Efter hjemkomsten fra Frankrig til det besatte Danmark, begynder Vavare sin egentlige karriere som fotograf. Det er tidens mode, hun kaster sig over. En helt moderne idé, tryllehatten. Under den store skyggehat gemmer sig en hvid, plisseret hjelm. Skoene er brunt rødspætteskind, kantet med rødt, og eftermiddagstasken er brun bokskarl. Vavare er en naturlig del af det danske jetset. Jeg har mange morsomme venner. Og jeg tror nok, den morsomste, det var Åge Stendorf. Han blev meget begejstret for mig. Men pressen skulle ikke vide, og så videre. Det var jo guft, hvis de kunne hænge os sammen. Men han var lun på dig? Ja. Det ville han altså gerne, og min mormor var forfærdet over, at jeg var kommet ind i den her teaterverden. Og pludselig, morgenbordet der, sagde hun, har du været i seng med ham? Nej, sagde jeg, du kunne ikke være med. Nå, sagde hun, det var så mærkeligt, mormor har aldrig talt om sex eller noget. Og så sagde hun, nå, hvis du ikke har, så må du gerne se ham endnu. Vavare bliver inspirationskilde til en af Åge Stentofts mest kendte melodier. Luk dine små uskyldige øjne. Luk dine små uskyldige øjne, mors lille elskede skat. Og den lavede han, komponerede han i kælderen i Trondheimsgade. Han ville ikke have, at der stod Vavare altså som inspiration. Men der skulle stå Brown. Jeg ved ikke, hvorfor det der navn, Brown. Sådan fik han luret mig. Vavare kaster i 1943 sine øjne på Poul Ernst von Stemann, journalist på Berlingske Tidende. Efter kun 8 dages bekendtskab bliver parret gift i Holmens Kirke i allerdybeste hemmelighed. Hverken brudeparets familier eller venner er informeret. Jeg kan kun forklare det som en slags kris. Ja, auktion. Pludselig skulle jeg giftes. Og jeg havde en sort kjole på, for jeg var ikke helt sikker på, at det var alligevel det helt rigtige. Og det viste sig, at det var det alligevel ikke. Ja, jeg har jo nogle gange sagt, at det varede kun 8 dage, men altså, det var måske 15 dage. Udadtil fører Vavare et society-liv, men i det skjulte arbejder hun for modstandsbevægelsen. Hun lægger hemmelige dokumenter på mikrofilm, som derefter sendes til udlandet. Og så skriver hun bogen Mini 5272 om sine oplevelser i Fransk Røde Kors. Bogen beslaglægges af Gestapo, men sælges i det skjulte under titlen Vavares kogebog. Nå, det må være Christian. Jamen, hej Christian. Goddag, min søde Vavare. Min platoniske elsker. Ja. Her kommer jeg med nogle blomster til dig. Nej. Jo. Og, du ved, hvad skal jeg gøre med afskov? Jo, det skal jeg fortælle dig. Du skal bare, fordi der er god tid til jul, give den en ordentlig gang hårlak. Så stille den i skyggen og køligt. Så ja. Holder den meget længe. Nå. Ja. Tusind tak. Nej, hvor flot. Jeg tog jo din havlbøsse med. Din gamle kaliber 20. Åh, min elskede 20. Ja. Så
Ja. Så har du den. Og så vil jeg lige se, om den har stadigvæk det ar. Ja, den har en enkelt meget lille bule af havl, der har været på den. Ja, jeg har været meget på jagt. Ja, jeg ved det. Med den. Jo. Har du set mit bælte? Ja. Der er nogen, der er souvenir. Ja, det er dem fra Sydamerika. Ja, jeg har skudt en buk og en alligator. Ved du, hvad man kalder det? Nej. Er det svensk? Jeg vil jo skyde på, at der også har siddet skind udenpå her. den hedder en Carl Johan. Nå, det er Carl Johan? Ja. Det vil jeg nok se. Han har været en statelig person. Men altså, den tilhørte hørte en elg. den er meget flot. Men sådan en har du aldrig haft i hånden før. Jo, det vil jeg nok sige. Den har været lidt mindre naturligvis, men den er jo imponerende. Den er fantastisk. Det må være fra en val eller ja, noget. Ja, en narval eller en val der fra Grønland fik jeg den med. Ja, den er absolut beundringsværdig. Den havde jo også kød omkring sig, ja, det stank jo i kufferten. Ja. Så gik jeg op til forarbejderen og sagde, hvordan renser man sådan en pik? Ja. Og så han var med noget. Det var dejligt at gense den bøsse der. Ja, ja. Det. Nu må du prøve. Nå. Nu vil jeg så pakke den ned igen, ja, så den ikke kommer noget til. I forbindelse med Danmarks befrielse i 1945 kommer engelske tropper til København. Og så var der en major, Guy Ingham, som jeg synes var meget tiltalende. Og det endte så med, at jeg blev gift igen, uden mors velsignelse selvfølgelig. Det hørte jo også med. Og så flyttede jeg til London i en lille bitte lejlighed. Han havde sit job på Daily Mail, og jeg kedede mig lidt, så jeg begyndte fotografering. Vavara rejser rundt i England og Skotland, hvor hun laver portrætter af børn og voksne. Det er især middelklassen, hun fotograferer. Og særligt i England, der skulle man holde sig fra de rige og de aristokratiske, fordi de betalte aldrig deres fotografer eller skrædder. Det var fint, og at man bare tog dem for navnets skyld. Så det var middelklassen. Tiden i London er ikke lykkelig. Vavara bliver gravid, men aborterer, og der er knas i ægteskabet. Men hun bliver gravid igen, og da fødslen nærmer sig, tager hun til Danmark. Familien har solgt det plæsenske palæ til lægeforeningen, og moren er flyttet til en villa i Hellerup. Og mor typisk siger, men god barn, hvad gør du her? Jeg har gæster. Men gudskelov var gæsterne søde, og jeg fik en kop te. Og så skulle det pludselig gå hurtigt. Og der kom jo altså den her dejlige store dreng der. Drengen får navnet Guy Rurik Ingram, også kaldet Eggie. Eggie? Ja? Kan du hjælpe mig med at koge disse her levende dyr? Nej, hvor har du fundet dem hen, har du ved? Jeg ved ikke, hvad kastellet. Der er jo nok det helt regiment her. Skal jeg tage dem ud i køkkenet? Og, ja. Og skal vi putte dem ind? Og så kan vi gå dem der. Det gør vi. Hun er sød og elskværdig og har været en fantastisk mor. Og også generøs. Det har hun altid været. Haps. Og så sætter vi uret til 5 minutter. Hun er livsglad og positiv. Og jeg synes, det er utroligt. I hendes alder, 84 år, og hun har ofte smerter, og hun er svært ved at gå. Men hun klarer sig aldrig. Det er ikke noget med at pive. Nej, de store krebsegilde i Sverige, de var morsomme. Og der kom man ind i den ene spisestue, og så fik man alle de her krebs og masser af snaps og så videre. Så når man var færdig med det, så gik man i den anden spisestue, og så fik man en varm ret. Ja, stor dag.
Og alt det der med, at hun var Danmarks rigeste pige og så videre, det var måske sandt i 30'erne, men penge er der ikke mange af tilbage, og hun sparer her og der, og man må ikke smide en plastikpose ud, og det, den skal beholdes, den kan bruges, og så hun lever jo meget sparsomligt. Forældre blev skilt, da jeg var to, og så tog min mor ned til Madeira med mig på slæb. Og der var hun med sin Land Rover og rejse op i bjergene og gjorde alle de ting, som damer ikke gjorde dengang. Jeg var efterhånden blevet træt af at reducere folks ansigter og satte nye tænder ind og så videre. Nu vil jeg tage folk med rynker, altså som de var. Jeg elsker mennesker, og jeg synes, det er vidunderligt at kunne få det bedste udtryk ud af dem, i hvilket lag af samfundet de så lever i. Vavara viser sine fotos til det portugisiske turistkontor i Lissabon. Og endelig går det, at de gerne vil lave en bog om Madeira og sender mig videre til Neuchâtel i Schweiz for at møde forlæggeren og baron Richard Hein. Og så faldt jeg altså pladask for Richard. Jeg ved ikke, hvad der skete i Neuchâtel. Hun siger, hun fik en tandpine og blev nødt til at blive der i en uge og blive behandlet af tandlægen. Men hun blev også behandlet af forlæggeren og endte med at blive gift med ham. Igen uden mors velsignelse, selvfølgelig. Store piger, de var altid små mænd. Mine mænd har altså været mindre, end jeg var. Han var ualmindelig kultiveret, fransktalende og venner med altså hele den sådan franske litterære verden. Vavara bliver gravid, og da hun skal føde, tager hun til Rigshospitalet i København. Jeg var inde og besøge hende med min mormor, og så blev vi vist det lille barn, der lige ved det nyfødte. Han lignede fuldstændig en appelsin. Richard var rødhåret, og han havde knaldrødt hår, det husker jeg altid. Men barnet levede, overlevede altså ikke. Og det var en dreng, der hed Hugo Philip, og blev begravet på Garnisons kirkegård. Det klarede mor også. Familien Hein flytter til Lissabon og slår sig ned i det gamle araberkvarter. Men så døde Richard egentlig ret kort efter i 59. Han havde en hjernesvulst, og ville ikke opereres, og må have været depressiv eller sådan noget. Ja, Richard var nok min store kærlighed. Og jeg husker det tydeligt, det var i november, og det må have været en onsdag, fordi hver onsdag er der et loppetorv der, hvor vi boede nedenunder. Og han gjorde det altså, hvor der var flest mennesker. Han faldt ud af vinduet, og det var lidt af et chok for min mor. Og mor tvang sig til at sidde ved det her vindue. Sådan er hun nemlig hver morgen, indtil hun flyttede fra Lissabon i 64, altså 5 år. Det var en ulykke. Det var hårdt på mange måder, fordi det gengik der kluder i livets daglige gang. It shouldn't work when it's just me. You try. We should both touch. Yeah. Nicholas er jo mit
dejlige barnebarn der på 1,96 meter. Tynd, som han har spart. Og han bor i London, og jeg ser ham jo ikke så ofte. In many ways, she's the mediator between me and my parents, because she, I don't have any brothers or sisters, and whenever there's sort of something that my parents get a bit too heavy-handed about, she's always the one who sort of puts her foot in as well and says, no, you got to give him a bit more space. Or she's like my protector. You need to soften him up a bit, though. Yes. You're very good at that, though. We'd make a good... Yes, but he's damn stubborn. We make a good tag team, though. If I'm wearing something which is not at all in her taste, I'll get a talking to. Why you run around in those dirty blue jeans? They're fine, Gary. The holes in them. These shoes. You always have sort of queer shoes. Queer shoes? They're not queer shoes, Granny. They're modern. Modern. They're far from queer. Varvares mor dør i 1962, 70 år gammel. Det mærkelige er, at da hun var døende, så tog hun min hånd. Og så tænkte jeg, at det er alligevel et kærlighedsudtryk. Hvad var årsagen til, at din mor var, som hun var, tror du? Det er svært at forklare det. Jeg ved det ikke rigtigt. Jeg har tænkt over det mange gange. Fordi som sagt, altså, der blev sagt, hun elskede mig og beundrede mig. Men det fik jeg aldrig selv at vide. I 1967 slår Varvara sig ned i Monte Carlo. Så hun tættere på Eggy, som er på kostskole i Frankrig, og midt i de rige skattely. Og tænkte, det kan jeg have som et transitsted. Og transiten varede i 16 år. Ja, Rivieraen er jo snobbernes paradis. Og det blev fornemt at have en titel. Hvis man hedder Sørensen, så kan man lave det om til Sir Ensen. Så er det fint igen. Jeg havde jo ikke samme penge som dem, der boede der. Altså, jeg skulle have været den rigeste i Danmark en overgang. Der kan man se. Men ja, så har jeg klattet lidt mellem tiden. I 1983 vender Varvara tilbage til Danmark. Nu skal jeg lave en ny udsmykning, og det kunne være, at jeg kunne overtale dig til at komme op og se på de billeder, om du ville fotografere dem. Ja, hvis du laver sådan et teaselskab. Ja, det gør jeg. Jamen, jeg tænkte nemlig på forleden dag, hvor længe vi havde kendt hinanden. Jamen, det var teaselskab hos Erna. Det var hos Erna, ikke? Ja. Men du var den eneste, der var en krudtpumpe. Og det var været 83. Jamen, Erna sagde, at nips kan man aldrig få for meget af. Og de fleste ting var sådan nogen, der havde affektionsværdi for han, eller noget, hun havde arvet, eller... Eller hugget. Ja, det sagde du. Men du kender hende også bedre. Nej, det værste var, da jeg holdt en reception, og der var gravet lakser og så videre, og det blev serveret rundt, og så pludselig, bups, var det tomt. Så viste hun, at hun havde taget 20 ned i hendes taske.
uden serviet eller noget. Så sagde jeg, altså næste gang, så får du altså en doggy bag i entréen, og siger, ja, det der griseri. Nej, nej. Og så var der noget med spejepølse, sagde han. Det var vulgært. Ja, det var slet ikke. Nej. Åh, oh, nej. Nå. Nej, ellers var hun jo god nok. Ja. Der var varer i år 2000 fylder 80, er Dame Edna på forsiden af invitationen. Men det er ikke Dame Edna, der holder festtalen. Mangler de en fotograf, som alting kan klare? Så Anna Enkel, ring til hvad var. Og på en enkelt måned rejste de så rundt fra Liberia, over Ghana, Elfenbenskysten, Nigeria, Kenya, til Sydafrika, og tog ikke mindre end 6.000 billeder på den tid. Så man kan sige, hvis der er nogen, der har slået klik for, så må det være. Vavara har med sine kameraer rejst i store dele af verden. Nej, det er det ikke. Det er sådan et samlesæt. Lige se en gang. Jeg har meget respekt for Vavaras kunstneriske sans, men altså, hun har ikke fået noget økonomisk udbytte af det, hun har lavet. Altså, det er jo ikke blevet nogen forretning, når hun har solgt mange billeder til en almindelig pris, men hun har ikke taget noget for sit navn og sin måde at se tingene på. Alt det, som der er omkring os, hvad det hedder, i studiet og så videre, hvem har betalt det? Det har hun selv. Det er ikke lagt på, det er ikke lagt på regningen, vel? Og lokalerne her, adressen og så videre, det er heller ikke lagt på regningen. Så hun er meget generøs. Så prøver jeg at sætte den sammen, hvis den vil det. Sådan. Så må du kigge lidt tilbage. Ja. Ja, i den belysning er det udmærket. Jeg har fået så meget læbeskæft på. Nå, mamma. Så må det være nok. Jeg synes altså, det morsomste var, det var nu for nylig min tur til Aarhus, hvor jeg fik lov til at møde Dame Edna. Jeg havde jo fulgt alle hendes shows, og eller hun ham, og morede mig virkelig kostigt over dem. Så det var en stor oplevelse. Oh! And you know I love you dearly. What a historic meeting this is, viewers. This little baroness. Yes. Is really the Dame Edna of Denmark, aren't you, darling? Will you marry me? You permissive woman. I have never seen such a healthy, vibrant woman. You're incredible, darling. You really are. And these glasses, where did you get them? When? Mother's. I can't really see out of them. Gorgeous. Der er ikke nogen lignighedspunkter mellem hende. Altså måske er vi morer os med at klæde os ud. Men jeg er da gudskelov en kvinde og ikke noget andet. Darling, what is it? A cow. A cow? A Danish one, I hope. No, a cow. Show me. Can I open it now? Yes. May I? Have you ever been to Australia? To Australia, no. We have to have this woman in Australia. We really do. Do you know, your prince is married an Australian girl. Yes.
It's time a Danish girl married an Australian man. Ah. We could find a nice man for you, perhaps Russell Crowe. Look at this. Isn't is that lovely? This is the possum of Denmark. This is to put your rings. Mudge. Det er for dyrt, you darling. Ja, nu er det jo pludselig at se hende i kød og flæsk. Eller ham. Jeg troede, hun ham var en skrab ind, men han var faktisk, eller hun, var faktisk meget venlig mod mig. My name is Barbara. It's the same thing as Barbara, but with these. V-A-R. V-A-R-A. That's a gorgeous name. It sounds like an aphrodisiac. I wish it were. Vivara. I always find the men folk are much more amenable after a couple of Vivara tablets. Love to Vivara. Yeah. From Edna. Up you go. If I didn't have a bad knee, I would get up. We'll meet in Copenhagen. Such an honor. Oh, my dear woman. Yes. I'm so flattered by your... You've got a good role model in me. All right. Hasta la vista. Hasta la vista. Festi, festi. A man that was not great. Jeg skal love for, hun fylder godt ud i kjolen nu. Nej, hvor det er smukt. Tak skal du have. Det har jeg slet ikke set før. Nej. Nej. Er det på Bispebjerg? Ja, det er Inger på børne- og ungdomspsykiatrisk afdeling. Og nu har jeg det hjemme, fordi jeg ville meget gerne have, at du skulle fotografere det. Ja, det er jo jeg har taget apparater med og det hele. Ja. Skal jeg rykke det lidt frem? Er det spejl? Det spejler sig ikke eller noget? Nej, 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 det er fint nok. Lidt til højre. Sådan. Ja, fint. Fint, fint. Og så en til. Sådan. Det er godt, det er det dig, der repræsenterer leoparderne. Det plejer ellers at være Vavara. Ja, jeg har skam også spurgt hende i går, om hun kom i leopard, for så ville jeg heller ikke. Så lignede vi jo en udflugt fra en zoologisk have. Så jeg er ikke en udflugt, men en flugt. Ja, en flugt måske endda. Jeg kommer i mit hjemmestrik. Jamen det er jeg simpelthen dybt imponeret, Vavara. Jeg er dybt imponeret. Jeg er så imponeret af de der skravlen af mig. Eller raglan, som du vil sige. Ja, det er raglan. Ja, jeg kalder det raglan på vest. Jeg strikker for en tv. Jamen det har jeg gjort i Monaco. Der er mere tid. Ikke herhjemme. Nå, så det var en overraskelse for jer. Ja, du selv har strikket den? Ja. Nå, skal vi gøre mad? Er du ved at være sulten? Ja, man dør af sult. Jamen, jeg tror også, at piger har noget. Man skal ikke have japanske have. Man behøver ikke have sådan en kæmpe grund, som I har. Man kan lave japanske have på sådan en lille gårdhave, ikke? Altså, det er jo også det, der tiltrækker bymennesker meget. Lille, for det er så svært, bliver det. Har du fået cucumber? Ja, det har jeg, men det kan da godt være. Jeg skal have en til, altså. Jeg går ikke ind og begrænser mig på noget område. Altså, man har jo sagt, at... selskab med kvinder, det var ikke noget, jeg som brød mig om. Og det er måske også meget rigtigt i begyndelsen. Jeg vil hellere være sammen med mænd. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Men med alderen, der har jeg virkelig stiftet med nogle virkelig gode veninder. Og måske fordi mændene blev døde efterhånden. Men, man har brug for kvinder. Jeg vil i hvert fald prøve den. Jamen, det er godt. Ja, skal du holde på. Hvad var det, du bliver nødt til at fortælle? Jeg har et udklip her. Du er nødt til at fortælle om vores udflugt til Aarhus. Ja. Har du set det der? Nej. Jeg er så misundelig, hvor meget jeg har mødt Dame Edna. Det er mit store idol. Det er faktisk en rollemodel. Så. Det var så forrygende. Er der også et billede af hende uden makeup? Det er nogle nye. Ja.
Nye briller. Nå, ja. Så er der en lille æske. Og så er der, nej, og så er der nogle briller. Ej, hvor skønne. De er bedre. Ej, det er dog fantastisk. De er der også bedre, de der briller. Og de står til din hjemmeside. Altså, hvorfor er de at se? Nej, hvor er de skønne. Det er dem. Det er dem. Er det dem? Har I fået lov at arve dem? Nej, nej. Vi har fået lov at kopiere dem. Ja. Nej. Nej, hvor flot. Nej. I once thought I'd have a gravestone with imitation of my camera in marble, and there should be written my life was only a thousand of a second. But I've got away from that. A bit of fun. But my funeral's got to be fun. No, I'm thankful to my father and to my mother for having such a wonderful life. Yeah. After all. And then we've got some flowers, which I thought we might just put, say, a little prayer. Læsneren af vores sprog var Fæsse kød du dør og advien køpura. Det vil sige, gør hvad du skal, og så lad der komme, hvad der skal komme. Det var i hvert fald sund fornuft. Hvis overklassen eksisterer i dag, så er det mere de nye rige, altså millionærerne, der har taget over, og alderen er blevet skubbet lidt til side. Og sådan er livet. Det fortsætter bare på en helt anden måde. Jeg har haft et meget forkælet og egentlig godt liv. Og hvis det er gået lidt skævt en gang imellem, jamen, det glemmer man. Fejltagelserne, ja, dem glemmer jeg brugt. Jeg husker kun de gode ting. Det bedste, der er sket i mit liv, det er, at jeg lever i dag nu. Og beder til vor herre, at jeg igen må vågne op og se min dejlige udsigt på kastellet. Hvis jeg ville gøre noget om i mit liv, så skulle det bare gå lidt langsommere. Der er ikke noget, jeg fortryder.